Kærlighed er en svær ting. Vi alle får en dag, hvor vi får noget modstand, som vi ikke engang selv ønsker. Vi behøver noget modstand på vores vej, for at kunne leve i den verden, vi lever i dag. Vi går rundt og kigger os over skulderen hele tiden, men tænker, der sker ikke noget. Men man ved aldrig, for en dag skete det for mig. Jeg løb så meget jeg kunne, men det var ligesom jeg ikke kom nogen vegne. Det var ligesom at min verden gik i stå. Tankerne, der kørte igennem mit hoved, var noget af det mest forfærdeligste, jeg nogensinde kunne tænke. Jeg vidste ikke, hvad der skulle ske med mig. Og hvorfor lige mig? Var min dag kommet, hvor jeg ikke skulle leve mere? Er det kommet nogen vegne i mit liv? Jeg husker den smerte, jeg fik, og den smerte, jeg havde. Det var ligesom at gå på tusindvis af glasskår, hvor såret bare blev større og større. Jeg ved ikke, hvad det er, men der skete noget med mig. Jeg kender ikke den her følelse. Det kilder lidt, når jeg ser på en mand uden tøj. Jeg tror, jeg tænder på pølse. Så nu er jeg ude på jagt efter